Flemming og Rasmus. Hvordan er det at gå på en kostskole? Du får en masse hjælp til lektier. Hvad laver du så, når du ikke laver Det er lektier? sjovt. Det er sundt. Så er der sportsplads og motionsrum og en pool. Så er der masser af mad, man kan spise. Det er sjovt, det er smart, så kan man ligesom arbejde videre efter skole. Der er godt samvær med de andre. Så film og Godt nok. det er udgang. Spiller lidt fodbold. Gå ned og træne. Flemming, hvordan blev du pladesmærk? Jeg fik tilbud igennem en ven om at komme med på teknisk skole. Og så tog jeg med på teknisk skole. Og så fik jeg snakket med nogle vejledere for at forklare dem, hvad plasmaansat var. Og det lød meget interessant, så nu går jeg her på skolen. Hvordan blev man pladesmærk? Jeg startede med at søge en lærlingplads på Grundtvig. Og der ikke nogle samtaler der. Hej, jeg hedder Flemming. Jeg er plasmalærling på Danfoss, Silkeborg. Og jeg går på et lysende håndværk. Det her, det så en røre ekstruder. Den hælder simpelthen materiale i her. Hvor det så falder ned og ryger igennem en varm cylinder, som vi ser her. Hvor det så bliver presset frem til værktøj, som sidder her. Kommer der jo simpelthen en rør ud her. Ind i vakuumkarret, hvor det bliver kølet ned og får sådan en vakuum. Det fortsætter så ud her. Ind i aftrækket. Det bliver simpelthen skubbet frem her, igennem, ind i saven, hvor det bliver savet over. Og det har vi lige et rør her. Sådan et her. Ved eksplodering laver man også mange andre ting. Der er noget som flaske og poser. Nej! Man kan også svejse i plastik. Det her det er så svejset sammen. Hej, jeg hedder Jakob, og jeg er plasmalærling på Lego. Jeg går på skole på den jyske håndværk. Det her, det er så glasfiber. Og fordi det er så giftigt og farligt som det er, tager jeg lige noget tøj på. Nu er jeg klar til at producere fisk. Og inden jeg gør det, så kører jeg lige lidt fedt rundt i kanterne, så den har nemmere ved at afforme, når jeg er færdig. Nu er jeg klar til at lægge mit glas på. Og det er så en 400 gram smør. Sådan, så er jeg klar til at gå i blanderummet og lave en polyester. Men først skal jeg lige have briller på. Her er den polyester, jeg skal bruge. Og den tager jeg til 25. Og her er min hærde. Og der skal jeg bruge 10. Det skal så blandes rundt. Så, nu er jeg klar til at hælde polyester i min fisk. Og det fordeler jeg sådan stort set lige. Sådan der. Så placerer jeg den her på, så den kan suge vakuum. Og den skal sidde stram. Så er den spændt fast. Nu er vi klar til at tænde på vakuum igen. Nu suger den vakuum. Så hvis der er nogle store søer hernede, så skal vi sørge for at få flyttet dem rundt. Og heroppe der ved jeg, at der bare er et hul. Så det trykker jeg også lige. Så skal vi bare vente cirka 2 timer. Og så er vi klar til. Nu er vores emne så færdigt. Så slukker jeg lige på kompressoren.
Og her er den færdige fisk. Nu skal den bare skæres og sættes sammen. Så nu har vi så skåret og sat den sammen, og her er den, det helt endelige produkt, der er klar til at blive malet. Hej, jeg hedder Rasmus. Jeg er 32 år og plasmalærling på Grundtvig Garmo. Min skoleophold, dem tager jeg her på den jyske håndværkerskole. Ja, jeg vil så fortælle lidt om termoformning. Termoformning går til den her maskine for eksempel, hvor man starter med at sætte en form i, som man vil have sit emne. Når man sætter den i, så kører man den ned og sætter en plastikplade i. Og spænder den fast. Når man spænder den fast, så trækker man noget varme over den, og lader den stå i cirka et minut. Jeg tager pladen på omkring et minut varme, og vi sætter varme væk, kører formen op og skruer vakuum. Vi tænder for kølingen. Og stopper for vakuumet. Og giver den lidt luft. Så kører vi formen ud af emnet. Og så skulle vi gerne have det færdige emne. En kapsel med plads til 4 øl. Sprøjtestøbning foregår ved, at man tager plastkorn og putter op i den her takt. Så kommer det ned i cylinderen og bliver ældet sammen og bliver flydende. Cylinderen kører frem og bliver sprøjtet ind i det værktøj her, som så er lukket. Og det danner så det emne, som formen nu er. Og så åbner den og bliver afsluttet.